Ja, vi spiller nu. Så spiller vi. Og vi glemte lige at sige velkommen til Spilletesterne. Ja, velkommen. Det her, det er Movistar Planet. Ja, vi skal spille og kritisere lidt på det, mens vi spiller. Bare klik dernede, for ellers får du en, der er bleg. Ja, Det er ikke så lidt dejligt. det er første gang, vi laver en video sammen. Vi er ikke så gode til det endnu. Nej, men vi prøver. Ja, selvfølgelig prøver vi. Hun er nået langt, hvor hun startede. Jeg startede bare. Jeg startede før dig, fordi du ikke vidste, hvordan man gjorde. Jeg venter lidt til Jeg venter til, du er færdig. Du blærer dig bare. Ja, jeg gør. Så. Brugernavn. VCI. Zap. Ej, nu står der. Ej. Zap. Og jeg skifter lidt hårfarve. I stedet for orange, så er allerede i brug. What the fuck? Zap. Seriøst. Helt ærligt. 1, 2, 3, 4. Okay, sat 2, 3, 4. Og vi tager selvfølgelig piger, fordi vi er jo piger. Selvfølgelig. Så. Snuds. Ja, jeg elsker at snude. Det er sjovt. Cookie! Det kan godt være, at det her det minder jeg om Robin Samse, men det er det ikke. Jeg ved ikke, om I kender det der Robin Samse. Det er sådan nogen, der spiller Minecraft. Samrita. Det er nogen, der spiller Minecraft hele tiden. De fleste kender. Ja. Men Movistar Planet. Woohoo! Det gør ikke noget, hvis I ikke kender dem. Er det? Nej, men det kan godt være, at jeg der kender det kan godt være, at vi minder lidt om dem, men det er vi altså ikke. Har se, hvor hurtig jeg er, mens du bare er så langsom. Jeg kom bare god tid. Jeg skifter også farve, mand. Du er så irriterende. Yeah. Det er du. Ja. Det er dig, der er irriterende. Nå, græder du? Hvad? Ja. Nej, du græder. Det er sødt, hva'? Hun skal bare lige blære sig. Ja, jeg blærer mig rigtig meget. Det elsker jeg at gøre. Der er noget galt med det her. Nej, ikke med din iPad. Sådan. Hvad skal jeg tage? I love you. Den der vippehalvøj eller et flag? Jeg vil tage I love you. Det bestemmer du selv. Den tager jeg. Jeg er bare kommet i level. Ej, skynd dig nu, din. Nå. Skynd dig. Ja. Jeg har fået et Mølle. skateboard. 4, 5, 6, 7. Ej, prøv at se. Hvor er den nice. Den spiser. Den spiser folk. Kom tilbage i morgen, øv. Stig med. Den falder. Det er lidt svært. Ja, vi har det ikke så godt lige nu med det her. For det er en af de første gange, vi prøver jo. Det er faktisk første gang, og den første gang, der holdt vi den. Så det er derfor, det går så godt.
Det er lidt svært det her, når man ikke kan huske koden. Ej, kan du ikke huske, det er en kode? Hov, ud på eventyr. Nu kommer jeg! Der står, at du skal finde 10 gaver. Ja, det ved jeg godt. Kom her med den. Hov. Okay, jeg spiller allerede. Fordi jeg er hurtig. Blæremås. Jeg elsker at blære mig. Jeg giver dig. Kom nu bare videre. Hey, jeg kommer. Jeg vil have hunden. Jeg har lige fået en mega cutie hund. Rokoko. Hvorhenne? Klæder dig ud som Rokoko. Det er lige meget. Ja, nu kommer jeg! Det var fandme også på tide. Jeg elsker at blære mig. Jeg ved ikke, hvad Rokoko er. Jeg synes faktisk, at spillet er ret godt indtil videre. Ja. Men det, der er rigtig dårligt ved spillet, er, at man kan skrive nogle dårlige ting herinde. Og det er bare ikke godt, fordi... Prøv at se, jeg får brød og en hund. Nu. 200. Nå, i morgen. Hvad? Hvad? Jeg tror, du glemte lidt. Nå, jeg vil have nogle gaver. I guess the girl. Pis, jeg nåede det ikke. Ej. Jeg var spændt på at spørge jer, om I har købt krudt og alt muligt til nytår. Gider du lige? Jeg vandt! Og det var jeg meget opsat på at spørge om. Du er bare så irriterende. Det er dig, der blærer dig. Ja, fordi det er sjovt, og det er også sjovt at snyde. Nogle gange snyder. Det er også sjovt at spørge folk, om man må. Ja, men nogle gange de snyder vil. jeg i testen i skolen. Hører de det? Nej. Så. Vandt du? Det ved jeg sgu da ikke. Uish. Man, jeg vandt 100 kroner. Godt for dig. Og 80 og nogle 50 stjerner. Nice. Jeg kommer alligevel. Hey! Må jeg ikke lige vælge en ting? Nej, du må ej. Ej. Jeg valgte ingenting. Det var ondt. Pas på. Nå, hvad synes I selv? Og Let's go. Og husk, at I også selv kan gå ind i kommentarer og skrive et spil, vi skal prøve. Ja. Yeah. Men så har vi Det må I meget gerne. Vi har prøvet Movie Star nu, og man kan komme i level, man kan få ting, penge. Faktisk, og man kan blive VIP. Ja, det er faktisk rigtig sjovt. Og give asshouse. Man kan gøre rigtig mange ting. Ja. Så, men hej! Hej!